Hej alle sammen, Mads Mjom her. Jeg er her med anden episode af Gammel By her med Kasper og Alexander. Jeg er lige sko med her. Voila, til lykke. Hallo, drenge. Drenge, kan I høre mig? Voila. Kan I høre mig nu? Ja. Hvad? Drenge. Jeg har en opgave til jer. Jeg er i gang med at bombe hele lortet. Og hvis I vil stoppe bumpen, så har I 10 sekunder til at finde den. Er I klar? Ja, I får en ledetråd her, okay? Og find en bump, som jeg har plantet et sted hen. Er I klar? Jeg siger én ting. Er I klar? Jeg er hos skomageren, og bumpen er formet som Boston Color, et rundt lys. 3, 2, 1, start! 10, 9, det er herinde, 8, Boston Color, 7, 6, 5, 4, det er et lille lys, 3, 2, 1, goodbye, get blown up, bitches. Nå, der. Forsøget værd. Formet som et lille rødt. Sagde du ikke lille rødt lys? Jeg sagde bare formet som et lille lys. Nå, okay. Nu står der Boston Color på den. Tager du... Er der en af jer, der vil prøve at give, at lægge en bombe, tror du? Jeg kan prøve at tage den her ud. Jeg skal bare lige have... Instruktion. Kan Alex ikke lige give dig instruktioner, fordi han har... For eksempel, altså en går ind i telefonboksen. Det bliver... Den her. 2017. Man kan se. Prøv lige at gå ind, Emil. Jeg går ind i telefonboksen. Du tager telefonboksen. Yes. 21. Spændende. Okay, jeg ringer ind. Jeg ringer ind. I skal lige ringe til mig. Du tager bare op. Shabab. Nej, der er ikke ringet til mig. Der er ikke ringet til mig endnu. Shabab. Nej, okay, gør nu. Jeg kan stadig ikke. Ja, hallo? Hey, ja, ja, au, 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 hvad laver du? Hallo? Nej, jeg kan ikke høre dig. Der er et eller andet, jeg kan høre, men jeg kan ikke høre dig. Hallo? Ja, yeah, voilà, jeg kan høre dig. Ja. Yeah. Okay, kan du lige give mig en besked? Kan du gøre mig en... Okay, jeg venter. Okay, kan du stille mig om til radioforretningen? Kan du ikke stille mig om til radioforretningen? Nå, kan du stille mig om til frisøren så? Okay, ring lige frisøren op for mig. Shabab? Kan du høre mig? Voila. Prøv lige at tage røret til dig på munden. Okay, prøv at gøre det igen. Ja, vi kan godt høre. Okay, giv mig en ledetråd til en bombe. Plant en bombe derinde et sted, og så skal jeg komme derover. Og så har jeg 10 sekunder til at finde den.
Ja, du plante for lige bombe. Ja, 10 sekunder. Ja. Lige lidt. Den er ikke ret lille. Er det et ur? Ja. Okay, så det er en rød ting, der siger tik-tak. Det er en lille, men ikke lille rød ting, der siger tik-tak, men ikke siger tik-tak. Okay, hej hej. Hey, I'm police. Hey, you got that Det var godt nok hey. Den første ting. Pio. Hey. Rød ting. Er det den Put der? Fuck. Ja. Det var sgu da den værste lidt. Det er en rød ting, som er lille, men ikke så lille, som siger tik-tak, som egentlig ikke siger tik-tak. Jeg sidder bare der. Hey, I'm police. I'm coming now. Jeg kunne næsten ikke høre ham. Det var fucking svært, men jeg skulle kunne tage ham, så kunne jeg. Hvis men, du altså... Det var den her episode af Bomb Squad Activate. Vi ses i morgen til en ny video. Så hej hej boys. God jul.